17 kalorier per 100 gram. Det er jo helt sindssygt. Jeg havde egentlig ikke lige tænkt mig, at jeg skulle taste-teste det her sammen med, men så jeg, at der var 17 kalorier per 100 gram. Ja, 17, altså 1,7. Så tænker jeg bare, what? Det skal vi da lige smage. Det var da helt sygt. 17 kalorier. Hvad? Gud, tænk hvis det smager godt. Tænk hvis det er sådan noget, man bare kan spise til alt sit mad. Det er lige noget kylling. Noget kylling og noget broccoli. Ja, det med den på, ikke? Det er jo sådan, der er ved at være bikini-sæson, så vi skal lige se, om vi kan gøre noget. Nå, lad os smage det. Det smager sådan lidt røget. Sådan som om, at det har... som om, at det har været... røget, og altså det er lavet på bål, eller sådan noget. Det er rigtigt. Jeg smager det lige sammen med kyllingen. Så er der sådan noget peberfrugt og aubergine. Okay, jeg troede, det var sådan lidt mere syrligt. Det smager ikke dårligt, men det skal passe til. Altså, det er ikke ligesom sådan en dressing, man kan spise til alt. Fordi det skal sådan passe til maden med den der røde smag. Det var da sjovt. Nu prøver jeg lige med en broccoli. Ja, jeg hiver det der klistermærke af, hvor det er oversat, fordi jeg kunne ikke få det til at passe med 17 kalorier. Jeg tænkte, de må glemme det tal. Tat grillet aubergine-salat. Det smager ret godt, men det har en helt anden smag, end jeg havde forestillet mig. Grillet aubergine, grillet rød peber og hvidløg. 17 kalorier per 100 gram. Det er jo helt sindssygt. Ja. Lad os få noget mere af det. Nå, det var bare lidt det, jeg skal spise min mad i fred og med noget fjernsyn og